Hej, og velkommen til min YouTube-kanal White Privilege. Kanalen, der beskæftiger sig med identitetspolitik, politisk korrekthed, woke eller social justice, cancel culture og den slags emner. Sidste uge der udgav jeg en video, som behandlede woke eller social justice ud fra ligesom et ideologisk, filosofisk perspektiv. Og jeg sluttede af med spørgsmålet, holder det her? Det mener jeg ikke, det gør, og det er emnet for den her video. Og der er rigtig meget at sige om det her emne, men i dag vil jeg netop som opfølger på sidste uges video prøve at angribe det fra netop den her ideologiske, filosofiske tilgang primært. Og jeg har primært 4 indvendinger imod hele den her tankegang. Og det er dem, vi skal høre om nu. Et begreb, som vi har beskæftiget os rigtig meget med i de foregående videoer, det er begrebet systemisk magt. Systemisk magt. Og inden for woke-ideologien afledt heraf kommer begrebet systemisk racisme eller strukturel racisme, som det også samtidig høres omtalt som. Og lad os starte med et helt grundlæggende spørgsmål. Findes der racisme? Jeg tror, man skal være mere end almindeligt blind for ikke at kunne se, at ja, det gør der naturligvis. Og vi er mange, der er glade for, at retfærdigheden er sket fyldest her i løbet af ugen med den her amerikanske politibetjent, som blev erklæret skyldig i alle anklager mod ham i forbindelse med drabet på den sorte mand, George Floyd. Så racisme, det er et fænomen, som det findes ubestrideligt. Det store spørgsmål det er, findes det i den form, som woke-ideologerne påstår? Altså som sådan et gennemtrængende, ja næsten metafysisk system, som findes overalt i samfundet, på alle niveauer. Paradoksalt nok, eller komisk næsten, i 90'erne, hvor jeg studerede, der udkom der en berømt bog af en amerikansk filosof, der hed Francis Fukuyama. Den hed The End of History and the Last Man. Den vakte stor opmærksomhed, netop fordi, at Fukuyama påstod, at vi var nået ved verdens ende, historiens ende, simpelthen. Og det var vi i ideologisk forstand, i og med, at han sagde, nu er vi nået til det her postmoderne samfund, alle ideologier er døde. Det eneste, der er tilbage, det er liberalisme og kapitalisme. Den har sejret, og det er det. Slut med det. Vi lever i et postmoderne samfund. Det ironiske ved det er jo, at den kritiske teori, social justice woke, har taget det her postmoderne element ind. Men netop forbundet med en metafysisk nærmest tankegang. I middelalderen, der talte man om Guds omnipræsens, om Guds allesteds nærværende. Ja, det gør man sådan set stadigvæk. Men på samme måde kan man sige, at det er påstanden omkring den her racisme. Den findes alle steder, den findes på alle niveauer. Og det er da metafysik, så det basker. Det store problem med hele den her tankegang, det er, at det vi er vidne til her, det er det, som man inden for logikken kalder en cirkelslutning. Og en cirkelslutning, det er bestemt ikke positivt ment. For det, der ligger i begrebet cirkelslutning, det er, at man forudsætter det, man vil bevise. Det var blandt andet det, der skete med Guds begreberne, eller med Guds beviserne i middelalderen, Anselm af Canterbury og hans ontologiske Guds bevis. Han forudsat, at Gud eksisterede, så derfor var der ikke tale om noget som helst bevis. Og lad mig prøve at
og lige udfolde det, fordi jeg kom i sidste video med et eksempel om den her sygeplejerske, den her sorte sygeplejerske, som fik det første vaccinestik i USA. Jeg kan også finde et andet eksempel, som egentlig belyser det her ganske godt. Jeg kan ikke tage æren for det, det er ikke mig, der har fundet på det. Men lad os sige, at der er 2 tøjforretninger. Den ene ligger i Østergade, den anden ligger i Vestergade. I Vestergade, der står der en hvid ekspedient. Der kommer 2 mænd ind i forretningen på én gang, på samme tid, fuldstændig samtidig. Den ene er sort, og den anden er hvid. Ekspedienten går hen til den hvide mand først. Det er naturligvis et eksempel på racisme, at den hvide mand kommer først i køen frem for den sorte. I Østergade, der sker nøjagtigt det samme. Der står en hvid ekspedient, 2 mænd kommer ind, en hvid og en sort. Men her, der går ekspedienten hen først og betjener den sorte mand. Det er også racisme. Fordi det vidner nemlig om, at ekspedienten, han stoler ikke helt på den sorte. Tænk, hvis nu han stjæler noget, mens han ekspederer den hvide. Altså, det er det, jeg mener. Man forudsætter det, man vil bevise. Man har allerede bygget et system op, og uanset hvad der sker, så kommer man til den samme konklusion. Og det er ikke holdbart. Der er noget næsten konspirationsteoretisk over det her. Også fordi, at man går jo skridtet videre og siger, at nærmest alt, kan føre tilbage til den hvide mands ulyksaligheder. For ikke så længe siden så jeg et debatprogram fra England. Det var den berømte vært, Piers Morgan. Det var før han i vrede forlod sit eget program. Og han havde besøg af en professor i samfundsvidenskab fra Birmingham, Kehinde Andrews. Og den konkrete årsag var en debat, der har været i Storbritannien for nylig, vedrørende Churchill. Fordi Churchill angiveligt skulle have været racist. Og et af stridspunkter har været, at der er et kollegium for eksempel i Cambridge, der hedder Churchill College, opkaldt efter ham. Og kan man opkalde et kollegium efter en racist? Det har sat tingene i kog, også fordi for englænderne, for de fleste af dem, der er Churchill jo en stor helt. Han var kraftigt medvirkende til, at nazisterne tabte krigen, fordi han i modsætning til sin forgænger, Neville Chamberlain, stod fast over for Adolf Hitler og hans kompaner. Så det har skabt rigtig meget. Og som sagt var Kehinde Andrews, professoren fra Birmingham, i studiet. Og man kunne høre ham i fuld alvor sidde og fortælle om, hvor forfærdelig Storbritannien var og er. Altså, Storbritannien er et ganske forfærdeligt samfund. Piers Morgan, han var helt oppe at køre, det kan jeg på en måde godt forstå. Og han stillede på et tidspunkt til spørgsmål, kan du overhovedet nævne en god ting ved Storbritannien? Det spurgte han Kehinde Andrews om. Og Andrews havde faktisk meget, meget svært ved at svare. Han nævnte så på et tidspunkt en eller anden socialist, som døde i 60'erne, som han sympatiserede med, en englænder, sort englænder. Men det var meget, meget svært for ham at nævne noget som helst positivt. Og så bliver han så spurgt, jamen hvis du synes, det her samfund, det er så ganske forfærdeligt, hvorfor i alverden forlader du det ikke? Og der fik Piers Morgan det svar, at det nyttede ikke noget, for hvor skulle han tage hen? Ja, hvor skulle han tage hen? Han kunne da tage mange steder hen i verden. Nej, for ligegyldigt hvor han tog hen, jamen så havde englænderne jo forpestet verden med det koloniale system, med Commonwealth osv. Altså, det her næsten konspirationsteoretiske, alt kan føres tilbage til den hvide mands
ulyksaligheder. Så når det handler om systemisk racisme eller strukturel racisme, så må jeg bare sige, at jeg anerkender simpelthen ikke det grundlæggende princip. Det er for langt ude. Det bygger på cirkelslutninger. Det holder ikke. Og hvis man lægger mærke til det, så sker det faktisk rigtig, rigtig tit i medierne, at man taler om systemisk racisme eller strukturel racisme. Det er nok måske lidt mere populært, i hvert fald herhjemme, at tale om strukturel racisme. Man taler om de her begreber som om det er en selvfølge, at det eksisterer. Som om, at præmisserne slet ikke står til diskussion. Og det synes jeg også er værd at nævne, og det er værd at lægge mærke til at være bevidst om. Altså at der er et sprog her, en sproglighed, som på mange måder bliver også påduttet. Hvilket minder mig om en gang, det første gang jeg hørte begrebet tildelt ved fødslen. Altså det handlede om køn. Det køn, der blev tildelt ved fødslen. Det var et P1-debatprogram. Jeg var simpelthen ved at falde ned af stolen, fordi jeg tænkte, blev tildelt ved fødslen. Altså jeg må sige, jeg havde også mit dertil indrettede kønsorgan, inden jeg blev født. Og igen, her kommer der noget kaudervelsk ind i billedet. Nogle begreber, en måde at tale på, der virker selvfølgelig, men hvis præmisser man ikke nødvendigvis lige uden videre bør anerkende. Systemisk racisme, det var det første. Nu kommer vi til det næste. Ja, det næste emne, jeg vil tage under kærlig behandling, er så intersektionalitet, altså det her system af undertrykkelse. Er netop næsten et skema for strukturel racisme, som bliver udfærdiget af feministen Kimberly Crenshaw i 1989. Det er meget tydeligt ud fra det her system, at der er nogle kategorier, som er vigtigere end andre. Og her tænker jeg primært på race, køn og seksualitet. Men man kan spørge, hvorfor er de her kategorier, hvorfor er de vigtigere end for eksempel personer med handicap? Hvem skal afgøre det? Og hvem skal afgøre præcis, hvem der ligger øverst og nederst, ovenover hinanden, under hinanden, på den her rangstige af undertrykkelse? Er verden ikke mere kompliceret end som så? Et godt eksempel er, hvis man går nogle årtier tilbage til Zimbabwe i Afrika, hvor den daværende diktator, Robert Mugabe, gjorde det, at han simpelthen smed de hvide ud af landet. Der var mange hvide farmere, som boede der i Zimbabwe. Altså her var det jo de hvide, der blev undertrykt. Den her verden af intersektionalitet, det er det, jeg prøver på at sige, den er forenklet. Den kan have noget på sig, men den er forenklet. Der er mange eksempler på, at verden er mere kompliceret, og vi mangler stadigvæk nogle kriterier for, hvem tager beslutning om, hvilke minoriteter, der er vigtigere end andre. Der er ingen tvivl om, at der er meget at kritisere det vestlige, liberale samfund for. Men at føre alle ulyksaligheder tilbage til den europæiske oplysningstid, som woke-ideologerne gør, og påstå, at det i virkeligheden er her grundlaget for hele den her påståede systemiske racisme, den skal findes. I den her sammenhæng, der må jeg gøre opmærksom på, at den vestlige kulturkreds, som vi lever i dag, i Danmark, i USA, i England, hele den vestlige verden, aldrig i klodens historie har vi haft en epoke noget sted med større frihed, end vi har her.
De her woke-ideologer blandt andet, de er jo fuldstændig frie til at udtrykke præcis, hvad de ønsker. Det er ikke på trods af oplysningstiden. Det er netop på grund af tanker, som har rod i kristendommen, men som blev formuleret og programsat af netop oplysningsfilosoferne. Og hvis vi netop skal prøve at tage fat i Kehinde Andrews igen, som sad og kritiserede sit land for alverdens dårligdomme. Han kan jo netop få lov til det, på grund af det frie, vestlige, liberale samfund. Havde Kehinde Andrews siddet i Kina og ført den samme kritik mod det kinesiske samfund, så tror jeg, det var gået ham ilde. Så ja, man kan kritisere det vestlige, liberale samfund for mangt og meget. Men det er vigtigt at holde fast i, at aldrig i menneskehedens historie har der været en kulturkreds med så meget frihed. Mit sidste kritikpunkt er også det mest alvorlige, set fra min stol. Nemlig identity first. Husk, at Kimberlé Crenshaw og andre woke-ideologer kritiserede Martin Luther King for ikke at gå langt nok, fordi han ikke betonede identiteten, men det universelle. Men hvorfor var det, at Martin Luther King betonede det universelle? Jo, King arbejdede jo netop frem mod en farveblindhed, som skulle have til formål, at vi som mennesker kan leve side om side i harmoni med hinanden, uafhængigt af hudfarve. Jeg er ikke et sekund i tvivl om, at de fleste woke-ideologer, de har alle gode intentioner. Men identity first, det skaber altså ikke harmoni. Det skaber det modsatte. Det skaber splittelse blandt mennesker. Det her, det bliver alles kamp mod alle. Alle de her forskellige identiteter, det er med til at ødelægge sammenhængskraften i vores samfund. Tydeligst er splittelsen i USA. USA er mere splittet i dag end måske nogensinde før, siden borgerkrigen i hvert fald i 1860'erne. Det har social justice bevægelsen, woke-bevægelsen, ikke ene ansvaret for, men de har faktisk et medansvar. For når man lægger al skyld på de hvide, så er der ganske vist nogen hvide, der nikker med hovedet og siger, ja, det er også rigtigt, det må I undskylde. Men der er altså også nogle hvide, som siger, det kan simpelthen ikke passe det her. Det er uretfærdigt. Det vil vi ikke finde os i. Altså tryk avler modtryk, og hvad er det, vi ser? Et utroligt splittet samfund. En af de ekstreme tilfælde, man også kan nævne på det her, og det er også så småt ved at komme til England, det er de her krav, især på universiteterne, om de sorte studerende skal have safe spaces, altså rum og områder, hvor de slipper for at møde hvide mennesker. Ja, for ganske få år tid siden, der vil man tro, det var løgn det her. Altså, det der sker her, er jo i virkeligheden en omvendt form for apartheid. Alt sammen udsprunget af tanken om identity first. Og det her, det giver mig anledning til at stille woke-ideologerne et helt grundlæggende spørgsmål. Nemlig, hvad er det, I vil opnå? Er det harmoni? Fordi hvis det er det, I vil opnå, så er det her ikke måden at gøre det på. Nok om det. Som sagt, der er meget, meget mere at sige om de her tankegange. For eksempel har vi slet ikke været inde på begrebet cancel culture endnu. Det vil vi vende tilbage til i kommende videoer. Men altså i dag, der handlede det om en kritik af woke/social justice
ud fra en ideologisk, filosofisk synsvinkel.